Ja. Nu er der gang i en. Du skal godt mærke hest hele tiden. Ja. Mathilde, det er hende, der er mest gang i derhenne. Ja. Nu får jeg stærk og noget fri. Du har en omgang bagefter Mathilde, så du. Pas på, han ikke smerer det af, når der bliver så voldsomt. Så banker han. Du banker ikke ham. Der bliver du skabende. Så bliver du rykket af lidt med gamle dage.